Jan Kikkeby, ja. Dejlig start, men så tog jeg dig over Ringkøbing. Nu har jeg lige fået snakket med nogle af jer nu, men hvad var det for en kamp? Jamen, det er egentlig en kamp, hvor jeg synes, vi får rigtig godt styr på det, de gerne vil, og får spillet sådan, som vi gerne vil, og får skabt en masse chancer. Får desværre ikke lavet helt så mange mål, som vi godt kunne tænke os. Det bliver kun til 2-1, og vi kommer endda bagud, men vi så flot moral og kommer igen. Så det var rigtig dejligt at se så godt spil, synes jeg. Hvad er det, der møde de der unge mange Ringkøbing? Jamen, det var ikke, fordi vi har sat os op sådan på anderledes måde, end vi ville gøre mod nogle af de andre hold, men blev hurtigt klar over, hvad det var, de gerne ville, og fik lukket det godt ned, og havde styr på dem derfra. Så er der altså i weekenden her, der er der altså dem derby på hjemme i kl. 2, samtidig i Jyllandsserien, hvor Vildbjerg kommer på besøg. Ja. Vildbjerg, de har jo den der, det er simpelthen nødt til at nævne, for det er simpelthen den mest sindssyge afslutning på CL-kredsen sidste år, hvor de rykker ned i dyb overtid, 2 mål af Tjøring, til stor frustration for dem selvfølgelig. Hvad bliver det at møde sådan lidt et såret hold, der gerne helt sikkert op igen? Jamen, jeg tænker, det er et hold, vi skal kunne slå, hvis vi også vil være med i toppen. Jeg kender ikke rigtig noget til dem, udover også hørt den afslutning, vi havde sidste år mod Tjøring, men jeg glæder mig til at møde mod Vildbjerg. Og forhåbentlig kan vi køre videre på den bølge, vi har haft her i opstarten. Kommer I til at lave noget om? Du ved selvfølgelig 100% hvad for spiller du får, men kommer I til at lave noget om i forhold til Ringkøbing? Nej, men jeg tror, vores indstilling og mindset til det bliver det samme som mod Ringkøbing. Og på at arbejde videre derfra og få lagt mere på. Tak for det. God kamp. Tak skal du have.